Men det er sådan noget, det står noget hele tiden. Du får alt muligt forskelligt noget. SV, MS, alt muligt. Det generer overhovedet ikke en. Fordi du kigger ikke rigtigt der. Two minutes. De er bare bedre end os. Jeg ser sådan en serie inde på YouTube, en der prøver på at få en knife. Han starter altså med Tracer fra,